Hos de frække piger i City Singler er der nu lagt i ovnen til en stor kampagne for deres kommende show. De er samlet på deres managements kontor for at finde inspiration til deres nye plakat. Begejstringen er stor hos de ellers så rutinerede damer. Fyre, du må ikke ryge herinde. Nej, prøv at pisse langt ned på gaden. Piger, jeg har simpelthen fundet ud af, hvad vi skal gøre. Nej, vi skal altså have dyr med. Prøv lige at se her. Hallo, piger. Jeg tror simpelthen, jeg har knækket koden. Det, de unge vil have, det er os. Nej, de har lige sagt, de ikke vil have os. De vil have noget, der er lidt yngre og lidt mere. Ja, de vil have 80'erne. Og vi er 80'erne. Vi har fandme stået og tuperet vores hår, danset til Whitney Houston og set Dynasty Dollars. Vi skal da lave en plakat, der er inspireret af dollars. Holk! Det er sgu en god idé. Jamen, prøv lige at høre her. Pisse god idé. Altså, Trine, du er Blake. Nej, jeg vil ikke være Blake. Du ligner ham ellers på en prik. Jeg vil ikke være Blake. Altså, jeg er Alexis for eksempel, ikke? Og så er der så Claudia, hende den skøre, der stjæler babyer. Ved du hvad, så har vi jo det der med de der babyfødder, som hende Karina snakkede om. Jeg skal ikke være Blake, altså. Du kan være en Crystal Blake-agtig blanding, ikke? Og så er der jo selvfølgelig Sammy Joe, som er den sådan lidt frække sexet. Jeg vil ikke være Blake. Farver. Det spiller. Trine, hvad laver du egentlig? Jeg har bare lige ved at hacke mig ind på Esbjerg Musikhus, fordi... Altså, jeg skal bare lige vide lidt om de der 35.000 billetter, vi har solgt. Jeg vil se det. Hvem er det? Det er Søren Pilmer. Det var Søren. Ej, Fie, jeg sagde, du ikke måtte ryge herinde. Pia, kom, lad os gå. Det var jo faktisk mig, der startede City Singler helt tilbage i 2009. Tilfældigvis var jeg inde og se Ørken Sønder inde i Tivoli. Og så er det bare så sjovt, at vi står her i dag og er skide frække og har sådan en kæmpe succes. Jeg er mega, mega stolt over det.